Det er skiftevis dag og nat inden for 24 timer, altså et døgn. Dette skyldes, at jorden roterer om sin egen akse. Så når det er nat på den ene side, er det dag på den anden. Nætterne er kortere om sommeren og længere om vinteren. Jo nærmere man er på Syd- og Nordpolen, jo større er forskellen på nætternes længde. Polarcirklen er grænsen for det område, hvor man kan opleve midnatssol, og præcis på polarcirklen er der et enkelt døgn med midnatssol ved midsommer. Dette fænomen skyldes en lille hældning i jordens akse i forhold til rotationen om solen. Når det er sommer på den nordlige halvkugle, vender et område på den nordlige del af kloden mod solen døgnet rundt, og derfor vil de have permanent dagslys.